Jo, så sker der Billy Jam, B.O.C., Rødhedskids, eller udenfor, E-Dubs, skud ind til Sorteborg TV, ud af alt, hvad det er. Kan det gå squat for den her? Kan det gå squat for sekseren? Der kommer meget. Vi er i gang med vores mixtape. Jeg har to singler. Vi har skrevet op på singlet Sutter på Amager. Det skal nok komme meget ud. Bare lige, der går en lille pause, så kommer det hele ud, så går vi ud på en gang. Det kan nok blive godt. Fugl, gjorde hvad vi vil. Står i det spil. Gjorde hvad vi vil. Vi kan blive. Står i det spil. Vi gjorde hvad vi vil. Vi kan blive. Fortæl det. Lad mig gøre min introduktion. Jeg er kæst, kæst, kæst. Sådan lige mens for dig. Is til det fest. Om der stadig spiller det bedst. Jeg bliver sagt på fuld i dag, så siger vi sådan der. I lyddreng lugter lidt af nummer, du ved. Røv, ikke? Lige kommet ud fra jeres mommer. I MC's blev født i dag. I MC's blev født i dag. Forstår du, hvad jeg mener? Men der er sikkert folk, der ikke forstår, hvad jeg mener. Forstår du, hvad jeg mener? Nej, men det er det. Forstår du, det er sådan der. Hvis du bare ser sådan her på det, ikke? Du har scenen her, forstår du, hvad jeg mener? Du har de rapper her, de og dat, forstår du, hvad jeg mener? Du føler, der er nogen, der føler, at du er ligesom bedre end andre, og du ved, der er nogen, der føler, at de har været i spillet længere tid. Og du ved, forstår mig ret, sådan her, ikke også? Danmark, ikke også? Eller det er tid på, at folk, de får deres, du ved, åbner deres sind lidt, forstår du, hvad jeg mener? Deres fantasi lidt inden for det her musik, jeg tænker. Så tror jeg ikke, synes jeg ikke, at folk har gjort sådan der, i sådan her, i alt det der dansk hiphop, vi kender nu til dag, ikke også? Så hvis vi forklarer dig, hvad det der føler i dag er, det er ligesom, at du ved, de her folk herude, de babyer, forstår du, hvad jeg mener, ligesom, de blev født i dag, forstår du, hvad jeg mener, de fatter det ikke nu, forstår du, hvad jeg mener, og hvad gør babyer, de sucker lidt tæt i, det gør de, men det er ikke, fordi man står og snakker om bare, altså, det er ikke sådan der, du skal ikke tro, at man står og snakker om folks måder, sådan der, forstår du, for når man siger, sygt, de mor vil have til syd over for dem, ikke også, det er bare en metafor for, ligesom, du er en baby, forstår du, hvad jeg mener, du er en amatør, forstår du, hvad jeg mener, så det er udtrykket, det er også meget sådan der, inden for reggae-musik og sådan noget der, shamarkan. Jamaicans, det er meget tit, de siger sådan noget, suck your mama, du ved, ikke? Du ved, suck your moms. Det er bare ligesom babyer, forstår du, hvad jeg mener? Det er en måde at blære sig på, forstår du, hvad jeg mener? Brug det, fantasien, det ikke? Men Benny James, kommer du til at lave mere på dansk også, eller hvad? Altså, folk lige spørger og sådan noget. Dansk er ikke rigtig mine ting, vel? Du ved sådan der, men jeg har det bare sådan her, du ved. Altså, hvis det nu sidder et eller andet sted, eller sidder i studiet, og sådan, Niklas vil løje et eller andet,
så hvad hedder det? Ja, men og det er godt, at du får skrevet et eller andet, så skal jeg nok lægge det. Men jeg sætter mig ikke ned sådan der derhjemme. Du jeg tænker, nu skal jeg skrive et dansk vers, eller nu skal jeg lige derude. Du ved, der er mange, der er derude og gør det godt og sådan noget. Så jeg prøver ikke at blande mig det på sådan der. Forstår du, hvad jeg mener? Altså, jeg kan godt, det, men det er bare ikke så... Hvad er der engelsk? Ja, fordi at, du ved, jeg har det bare sådan, at det er min drøm, forstår du, hvad jeg mener? Det er ikke min dejlige, men min drøm at rappe på dansk, du ved, ikke også? Og du skal bare gøre det lige meget, forstår du? Selvfølgelig, hvis jeg lavede dansk eller sådan noget der, og du ved, hvis man gjorde det godt og sådan noget, så vil man få mere eksponering herhjemme i Danmark, og der er mange flere folk, der vil høre det, og du ved, folk vil kunne forstå det bedre og sådan noget der, men for mig, forstår du, jeg laver bare det her musik, fordi jeg kan lide at lave det, forstår du, hvad jeg mener? Og så hvis alt det andet, der kommer, det er en bonus, og det er luksus, alle de der ting, men i bund og grund, ikke også, fuck alt det der andet. Det bare handler om bare at lave det der musik, og jeg laver det, som jeg kan lide at lave, ligesom han laver det, som han kan lide at lave. Jeg kan også godt lide at lave beats, så kan folk få lov til at være på beatsene, og hvis du vil være dansk, så er det bare det, forstår du, hvad jeg mener? Jeg skal bare være bengelsk, og det er min ting, forstår du, hvad jeg mener? Det er nummer 6. Den her, den er crispy, den går i lige igennem. With the rhymes, I'm mentally fucked. Don't try to send for me, cause not afraid to collide with my enemies, bro. You guys aren't ahead of me, cause I'm up night riding heavily much. B.O.C. is not as heavy as us. Them MCs aren't leveling up, they're leveling down. Put your back to my youth with a feminine sound. Sound, I mean, I tolerate that. Nah, me not tolerate that. Lotion, man, me not tolerate that. None of that stuff, me not tolerate that. No, me not tolerate that. None of that stuff, me not tolerate that. Listen, I got more of them. Dopey, any MC in my way. Don't get free in the face for shouting. All that grease on the tape in this music, ting up in deep from day. None of this shit came the easy way, believe me, mate. Man, I've done so much sex, it's hard to breathe these days. Duppy, any MC in my path. Look, don't get free in the arse. Light skin, you back, quick to get dark. Rambo, my ting will be sharp. You're not a Superman, don't think that you're Clark. You're not a Yardie, cause you're fitting in Clarks. Man, know me, I'm living the bars. Truthfully, you choose G, shotgun or the Uzi. Don't hype up like you're gonna shoot me. You're gonna need more than luck to slew me. You're fucked. Roofies, plus the girl that you love wanna do me. I'm in a scene, the man can't move me. I'm in a scene, the man can't move me. Trust me. Ratata, shoot off the gun like ratata. When I catch man on roll, ratata. Zimmy. I'm a gaddle. Vi får noget crime her. Hvad skal jeg tænke? Hør. G, bare lad være, starter der krig. Du er ikke god nok, ikke? G, allerede taget niks, bare starter der. Du er ikke tung nok, er nu retter der. Er du dum? Jeg har tænkt, du vil flygte, fuck som blinkende lygter. Vi finder, vi plønder din skinnende mønter. Jeg er tung, som kvinder, der yngler. Min ben kan ikke løfte mig. Rap kan rette, så længe spillet forløber. Jeg er på dugtdag, en korrupt stat, så vi flygter tilbage af uden flugtplan. På en smuk dag, umuligt at skrubbe af som et rådslag. Ja, mere. Ikke det, det der var. Ikke det, det der var. MC'er ved at bøf, så er der serveret kylling ting i røver hovedet. MC'er står i kvarteret, som om vi passerede. Batman ting, helt holdet maskeret. Troubled parteret, skrottet kasseret. Fucked up på din blok og leveret. Tager alt mands til det, ikke? Ikke det, det slagt du ind til det, ikke? Du ikke skænger længe, skal det bing til dit kind. De holder fisser og de veninder på din scene.
De går for lidt. Hjerte, granit, temperament, dynamit. Ridsdrejen på vejen på min pinde fylder krit. MC dræber, skimask kryber, stjælkede løber. Du er ikke god nok, så hvorfor fuck forsøg dig? Ikke det, det der var. Det var det. Jo, skud til Shipshank og Ali Sufi, Sorte Får TV, du ved allerede, hvad det er. Urali! Vi er udenfor, så vi er ikke i bygningen. Altid ude, som en grønlænder. What's up, bitch?